Kan jeg begynde? Ja. Goddag. Hey, jeg hedder Peter, og jeg tryller godt. Og jeg tryller hurtigt, og jeg snakker hurtigt. Henrik, sæt dig ind. Sæt dig. Godt, ikke at komme på kæden. Er der nogen, der har fødselsdag i dag? Okay. Det er ikke. Yay! Yeah. Yay! Yeah. Jeg har lært at tage fødselsdag at spise med. Sæt. Jo. Der er nogen, der har fødselsdag i morgen. Den første tryllekunst, den er usynlig. Ligesom gætter grimasserne, ikke? Jeg laver grimasser, skal I kende, hvad jeg laver. Hvorfor den ene? Den der? Den hedder Egon. Nå. Hvordan går du
Der var du heldig. Jeg kan nok ikke have de mere, der på, altså. Så er jeg vant med at ryge. Er nogen af jer, der er ryge? Hvem vil hjælpe mig? Hvem vil lære at ryge så? Kom. Er du rigtig en kat? Åh, skal jeg hjælpe dig? Goddag. Goddag. Hvis du bukker og leger, så klapper jeg dig alle sammen. Buk! Buk! Oh. Du skal over. Jeg skal bruge den hånd der, jeg skal. Ja, det er mig, siger jeg. Jeg lukker lige der for dig. Se, hun snyder ikke mig ikke noget, jeg har på jer. Op i ærmerne, vel da? Kun muskler. Nå. Hold det der. Sådan der. Hvor mange muskler er der her? To. Kan I se dem alle sammen? Ja. Kan du også se dem? Ja. Godt. Hold op, jeg skal lige trætte i. Sådan der. Så kan jeg med her. Og så kommer det lige nogle gange. Sådan der. To kugler, så jeg tager den ene kugle, og den anden kugle den får du. Hold fast. Klip til. Alt hvad du kan. Og så vinder du bare. Sådan der. Sådan der. Og så må du ikke åbne før, siger til, vel? Godt. Og så kan jeg bære min kugle op i luften, og så får jeg en tæppe af lige ned i den lukkede hånd. Hold fast. 1, 2, 3. Hup! Ej, se, den blev hængende op i loftet. Hvor er min pistol? Her. Så. Du lukker i øjnene, de andre holder for ørerne. Åh, det var en forkert pistol. Undskyld. Her er den rigtige pistol. Kan I se det? Er det en pistol? Nej! Nå, det er en tryllestav. Det er en tryllestav, så kan man trylle den om til en pistol, ikke også? Kan jeg prøve? Fug, fug, bam! Fugt, fug. Fug, fug! Det var en pistol. Prøv at se! Kuglen, den er væk! Hvor er kuglen henne? Den er faldet lige i den hånd. Kan du mærke det? Så prøv at vende hånden op og åbne. Hvor mange kugler har du? Åh! Oh, 2 kugler! Ej, hvor er du dygtig! Tak! Hvordan går du det? Har du øvet dig? Nå, så prøver jeg. Hvor mange kugler er der her? 1! Hvor mange er der her? 0! Hold øje med den, for den her gang, der spiller den rigtig. Fokus, fokus, fordi jo. Han kan ikke nå kuglen væk. Nej! Var det røde, det er min egen lak? Nej! Hvad er det for alt? Skal vi ved? Fokus, fokus, fokus. Nej, det var en rød firkant. Hvor er der røde kugle derhenne? Den der. Må vi se. Fokus, fokus. Bum, men det var stort. Hvor er den rene røde kugle? Den ligger herovre. Den er vokset. Den er. Prøv at se, den er blevet meget større end mig. Se! Den er halv. Ja, det er kun halv, men den er halv så stor. Nej, dobbelt så stor. Vi prøver en gang til. Nu får snedet den rigtig. Fokus, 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 fokus. Jeg kan nu er kuglen væk. Nej, nu er den væk. Hvor? Den her. Den var vokset. Mærkelig kugle. Du har ikke gået en kugle tilbage. Kan I tælle til en? Ikke hurtigt, ikke hurtigt. Nu må jeg tælle. Kan I tælle to? To! Ej, det er ikke at tælle, det hedder. 1, 2, sådan tæller man. Er I klar? 1, 2! Øj, en god til at tælle. Kan I tælle flere? Prøv at tælle 3. 1, 2, 3! Bravo! Og prøv lige, jeg har lært at chokolere. Det tager lige en ene kugle her. Nu tager man den op og ned og op og ned og op og ned. Lige ned i lommen. Er det ikke godt drevet? Hva? Nå, så prøv at tælle 4. 1, 2, 3, 4! Bravo! 1, 2, 3. I er da ikke ret gode til at tælle, hva'? Prøv lige en gang til. 1, 2, 3, 4! Bravo! I må godt have et fri på skolen, mor. Ja. Så er det en kugle, jeg skal vise, hvor stærk jeg er. For jeg læser alt, hvad jeg kan. Så er den næste, jeg tror. Det er en anden! Nå, der er kun 3 tilbage. Og nu skal jeg vise jer, hvorfor tryllekunstner altid er lang ærmer på den trøje. Fordi du har 3 kugler her i den ene hånd. Så er det en ind i dem ærmen, og så kommer du ind i ærmen. Mærkeligt, ikke også? Vi prøver en gang til. Der er 2 kugler tilbage, og den kugle op i dem ærmen. Og den ligger den her.
Og den sidste kugle, hvem kan have den? Vil du ikke have den? Værsgo. Nå, det vil hun ikke. Der er ikke mere kugler. Hvad skal jeg så bryde? Med et lys. Med hvad? Med et lys. Et lys? Lys. Så er det godt ligge? Ja. Der ligger et lys hernede i, eller hvad? Ja. Det er meget farligt. Det er det i hvert fald. Jo. Ligner det ikke et lyn? Nej. Det er et vand. Nej, det er et lynvand. Pas på misen. Pas på musen. Nå, prøv lige nu laver jeg op. Det er rigtig lyn, ikke? Det er det spidt op i enden også. Var det ikke et lyn, så? Prøv igen. Nej, tør jeg ikke, det brænder mig. Tør du? Ja. Kom. Du må gerne prøve. Jeg tør i hvert fald ikke mere. Nej, det brænder sig da. Kom ind og stå. Det er der verdens modigste mand. Tør du godt? Det er det. Hvor er ikke sindssygt? Vi lægger. Pum! Au, au, au! Meget modig. Dygtig! Det tør jeg heller ikke, altså. Ikke mere, det skal. Hvad er det her? Hvem kan klippe med en saks? Hvem er der? Kom! Nu går du lige med saks. Ligner det ikke en saks der? Jo! Tag den. Men ikke, så ligger lige ned i vinget, det er godt. Og så bliver der i midten. Og der må du klippe den over. Her, så klipper du hen. Åbn saks igen. Nogle to hen. Sådan der. Hvor mange stykker snor er der så? Jo! Åh, du er ikke færdig nu. Nej, når man først er begyndt at arbejde. Så prøver du en gang til herinde. Prøv at kæmpe over her. Bravo! 1, 2, 3 stykker snor. Har du klippet med en saks før? Har du prøvet det? Så prøv at klippe en gang til. Bravo! Og så prøver du en saks. Hvad er du færdig nu? Så du kan holde fast. Og der er heksepulver ovenpå. Kender I sådan noget her? Men du stikker den! Pulveriseret heks. Så, du kan lige vende enden op og op til mig. Sådan, og lidt ned i den ende. Og lidt på trykkunstneren. Det er godt, hvor bag det virker. Det er jo ikke meget stærkt, at står du på baglæns og holder godt fast i snoren. Gå baglæns. Gå mere baglæns. Mere nu. Kom til. Hop! Der er der kun tre stykker snore nu. Prøv at stramme mere nu. Der har du lidt klippet den over. Hvor har du klippet den over henne? Har du klippet over det på midten? Var det her, eller var det? Oh, prøv at se. Hvor er det her? Oh, var det derinde, du klippet den over? Eller var det inde i den, du klippet den over? Den er slet ikke klippet over. Det var en mærkelig sak, hva'? Du må få et lille stykke nummer, så prøver jeg. Der! Her! Har du godt på det her? Hvorfor kunne han ikke klippe den over, tror jeg? Var det ikke mærkeligt? Kan du klippe sådan en over, mor? Nej, jeg tror det er svært. Prøv lige, man kan ikke engang finde knude på det. Du må stramme knuden så. Hup. Så forsvinder den. Ja, prøv at se, man kan finde knude med en hånd. Har I prøvet det? Så kan man hænge den sådan her, og så kan man fokus, fokus for yoghurt. Så skal man øve sig. Mor. Ja. Nej, det var ikke meget. Se, det med dem har jeg ikke lidt over på forhånd. Og det er det her. Ja, de er næsten lige nu. Det her er en lille pige. Og det her er hendes far. Ja, og det her er hendes mor. Skal det omvendt? Ja. Okay. Det er moren. Og det er faren, og det er den lille pige. Nej, det er forkert igen. Oh, nå. Du har da fået med faren. Nej, nej. Ja, den her, det er faren. Storbror. Og det er det, mor. Jo, det er det storbror. Og det er det ikke. Det er far, mor, børn. Far, mor, barn. Og den lille pige, hun ligger hjemme i sin seng og græder en aften. Så kommer der en heks flyvende forbi. Det er hende her. Og hvorfor græder du sådan en lille? Jo, hun var givet ikke på at se på fuld for børnefilm i fjernsynet.
Hun skulle læse lektier, og hun skulle gå til det i seng. Det var hun meget ked af. Så sagde heksen, i aften er din far og mor faldt i søvn, så kravler du ind i seng til dem, og når I så vågner i morgen tidligt, så er I lige store. Men hun troede ikke rigtigt på det. Så alligevel kravler hun ind i sengen, og så ligger der 1, 2, 3, 4, 5, 6 fødder. Far og mor børn. Og så kommer heksen flyvende. Og der er tryllebundet på. Og næste morgen er Vækfod ringet. Må høre Vækfod? Så går du lige stående. Lige pludselig. 1, 2 og 3. Er det ikke mærkeligt? Nej, du har øvet dig på det. Nej, det er fordi jeg bruger heksepulver. Og jeg kan ikke have det. Hvor ikke bruger det rigtige heksepulver, det her? Det er bare sand. Nej, det er ægte heksepulver. Lavet af pulveriseret heks. Fortsæt at se. Og hækken, det brænder det, når det sagde hans, ikke også? Hvad går det brænding af nok til? Nogen, der vil smage? Det smager ikke godt. Ja, så får de en portion i. Ah, du spiser det jo garanteret. Jo, jeg så lige, hvor brænding du var før. Nu brænder jeg snart også. Ja, hua! Hvem vil hjælpe med det, når man skal være en pige? Ja, det skal være en pige. Ja, samtidig får det, det er en pige. Goddag, Bo. Er du spist også? Ja. Nå, er det mere nu? Nå. Det er det dog. Og jeg kan lige lægge det der skrald hjemme bagved. Sådan. Kan du trylle? Kan du have lukket? Kan du trylle? Det ved jeg ikke. Nå, du lukker min trylle der, så kan du se, om du kan trylle. Du kan godt få den over mig, det. Det er ikke ret højt. Klap, sådan. Og så skal du trylle et æg frem hen i. Det er ikke, om jeg har godt på den. Det er ikke. Men det er da meget smart. Prøv lige at sætte mig det der sling rundt med. Det er så god. Så er det en god idé. Her. Og her har jeg en tom pose. Prøv at mærke det med hånden. Er der nogen nede i? Ikke nogen nede. Er den der er ikke noget i det. Så kan du tage fat i ham igen, og så kan du trylle æg frem. Du har fat sammen her. Svinger og trylle sig hen over og siger, bum, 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 det er æg. Det er højere. Så kan du trylle det er æg. Hvor er det? Åh, du bliver jo godt trylle, hva'? Se. Og en rigtig skrupe æg. Kom ind. Det er, nej, det er et forslingslæg. Hvor kan jeg se den ned i jorden? Nej, hvor det stømmer. Det er sønt. Prøv at mærke. Hvor kan jeg se den ned i jorden? Nej, vi kan bruge det igen, fordi vi kan se, om jeg kan få det skyldt væk. Og du må holde munden lukket, så du skruer ikke. Hvad op? Du må ikke åbne den med. Hold øje med, at du ikke skruer ikke, ikke også? Hold øje med, at jeg ikke skyder med ikke. Kan I se det? Ja. Kan I stadigvæk se det? Ja. Du kan ikke se det mere, vel? Og ved du, hvorfor I ikke kan se det? Det er fordi ægget er væk! Jeg er med! Det kunne ikke være færdigt. Det er med! Ja. Herovre! Nå, så er der ikke noget ægget. Nej, så tager du ud! Kom, hvor er det? Sådan lidt der! Der er ikke noget ægget. Nede i hjertet! Hvis det er nogen steder, så er der rådnet i lommen måske. Er der ikke? Kom! Kunne du åbne munden igen? Hvor er det? Er der noget æg? Kan du mærke det? Er der noget æg? Ja. Så er det fordi, du har slugt det der. Nu må du godt åbne munden, så du må fortælle mig, hvad høstene det siger om morgenen. Nej. Der er en gang til. Ja, det er rigtigt. Prøv at se på den bog. Se, hun er slugt det. Gør du det der i morgen? Det kan godt være, at du vil have lært det. Tak. Vil det flere? Ja, ja. Kan det være snyd eller ikke være snyd? Jeg har en uden snød. Tre snore, og der er en ring på en af snorene. Fordi jeg har øvet mig længe, så jeg kan få den her til at hoppe herfra og over til den anden side. Fokus, fokus, du jukker til han kan. Se, det sidder godt med. Det er fordi, du er væk. Nej, det kan jeg ikke, men så vil du stå lige op, og det gør det her. Prøv at se, nu er det her over ved vinduet, og det tager jeg lige op ryggen og hukker skole for jukker. Jeg kan se det! Vi prøver en gang herfra og dertil. Ja, okay! Så, se! Nå, der var lidt tid! Så prøver vi den i midten. Hov, hov.
meget nemmere. Det er meget det er svært herfra at hæve, for der er meget længere jo. Kan jeg prøve at vinde? Ja, jeg har ikke øvet mig på. Så kan I sige hokus pokus. Hokus pokus. Så er det lykke. Tak for hjælp. Lykkelig. Så var det ikke sådan, at I kan høre. Vi nødte det. Ja, denne gang er det ikke snyd, vel? Nej. Ja, det er noget, der er rigtig, rigtig ikke snyd. Ja, ja. Okay. Den her mærkelige ting, den kan jeg få til at vokse. Ja, ja, ja. Fokus, fokus, fokus. Se, det er meget større. Det kan jeg også. Det kan jeg også. Har I øvet jer alle sammen? Ja. Så bliver jeg et eller andet med den lige lidt. Er det snyde, da? Det kan jeg ikke. Nå, så stikker jeg en nål ind i den. Gud, den springer. Nå. Det kan jeg også. Det tror jeg ikke på. Det er jo galt. Nå, nej, jeg bruger ikke det bånd. Jeg bruger bare den nål, jeg har her. Og stikker det lige ind, hvad der er. Jeg bruger altså godt nok ikke se. Nej, men det gør mærkeligt, når du kommer med fingeren. Kan du? Kan du springe? Ja, tak. Kan du? Kan du? Hvorfor springer den ikke? Hvem sagde? Prøv at mære. Au! Du mærker det? Nå. Så tager jeg mig. Jeg har et eller andet nummer større, som er lettere at se. Den her stoler. Kan I se den? Du mærker det? Au! Hallo, den er fanden. Så. Nu stikker den ind i ballonen. Hold på øvrigt. Spring mig! Det er ikke bare at hoppe dem. Nej, skal jeg ikke hoppe dem? Nej, det er mig, der trykker dem. Du er tilskueren. Det skal... Nå, okay, gør det en gang. Gør det rigtigt. Åh, du bringer den. Er du vågen nu? Nej. Åh, øj. Nej, det er det, jeg siger. Det er stivt på lov. Hvad er det, fordi der er ellers? På. Nu springer den lige lidt. Jamen, det er fordi, den er så tyk. Prøv lige, nu springer den op og ned og op og ned. Op. Prøv ikke, jeg springer på en trylleballon. Åh! Jeg kunne godt springe. Tak! Vil du ikke spise det, vel? Nej. Jeg ikke. Ikke gik jeg her med lige her på hund. Hvad skal jeg nu? Vi prøver. Jeg skal prøve. Er der nogen fræk børn her? Ja! Åh, er der så mange? Nå, du har været op, du bliver din tur. Kender I ham? Ja, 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 ja. Ja, godt, godt. Sæt, der sæt. Kan du svømme? Du skal sige ja, så kan du høre det. Ja. Godt. Fordi jeg har nemlig opfundet en maskine, der kan finde ud af, om det er søde eller frække børn. Ja, jeg får vand i hovedet. Så. Det er en af de maskiner, ikke også? En af de. Nej, nej, det er en maskine. Fordi den bliver lidt af, at jeg vand i risen. Og hvis den er fræk, så får han alt andet i hovedet. Og hvis den er sød, så forsvinder alt andet i op i loftet. Hvad ligner det her? Det har jeg ikke fået. Det har jeg gjort så meget. Du er blevet tørre, kan jeg se. Nå. Du lukker øjnene. Du behøver ikke gave. Og du hælder vand i hovedet. Hvor er det? Lut. Er du hovedet nu? Der er en pose i. Hva? Jeg kan ikke lige åbne den før, så han kan blive rigtig våd. Pas på, pas på. Er du våd nu? Åh! Ah, det er regnet, hva'? Så drejer jeg lige rundt, så får han alt vand i hovedet. Ah, kun et par kåber. Prøv resten af den. Prøv at vand igen. I råber hokus pokus, så får han alt vand i hovedet. Så råd lige lidt højere. Kan I det? En gang til. Og ved I hvad? Det er kun de frække børn. Fokus! Fokus!
Nå, nej, tak for hjælpen. Ja, ja, nu kommer der. Nu er I. Kan I se, hvordan jeg kan blive snydt op? Jeg har nemlig købt en tryllekunst, som var snyd. Vil I se den? Det kommer bag dig. Det er en farvemaler på. Det er bare en lille skulder ude på. Det kan ikke lige komme, hvad det ved. Nå. Og da jeg kom hjem og kiggede det der farvemaler på, ved I, hvad der var i? Det er bare at spille sammen. Er det ikke snydt? Helt fra starten. Har det ikke noget i? Ja, der står hjemme bagpå. Er det en publikum, der kan nogle streger op, så bliver det mere på. Hvor kan jeg have nogle streger op? Ja, nogle streger op. Tak. Hold på streger herovre bare også. Godt. Se. Hop. Giv det mere på. Så er der også, der kan trulle. Hvad med nogle farver? Skal jeg få nogle farver? Kan jeg gøre også? Gas, tak, tak. Ikke nogen drejer dig ved. Godt. Har I malet sådan før? Ja. Det virker også, det virker. Bravo. Nå, jeg må ikke lykke. Må du holde farverne? Ja. Tak. Tak. Må jeg snyde jer en gang også? Ja. Må du godt? Ja. Nå. Nå. Nå, det er de små kort. Jeg har vist det her. 1, 2, 3, 4. Åh, ja, så bliver det mindre. Ikke nu. Nej, det kommer man ikke til. Hvor mange kroner er der på den ene side? Jo, det kommer. Så på den anden side er der bare 4. Og det ene er den, de kører. Du kan holde godt øje med dem. Ja, fokus, fokus, fokus. Ja, det er ægget. Nej. Nej, det er lige kort, det ligger lidt på bordet. Hvor ligger ægget? Det ligger midt. Nej, det ligger herovre. Det kommer over midt. Det kommer midt nu. Kan du se det? Ægget ligger ikke i midten. Hvad farver det her kort op på den anden side? Rødt! Hvidt! Hvad farver det næste? Tak! Det er ægget, ja. Er det rigtigt? Ja. Hvad farver det sidste? Hvidt! Rigtigt! Hvor ligger ægget så henne? Kender I noget, der hedder Amerika? Ja! Det er der over i Amerika.
væk, eller flytter de huse? Helt op i skyerne? Ja. Og bilerne, de alle brede, de flytter hele vejen? Ja. Og når de rafler, ved I hvad rafling er? Ja. Ja. Det er noget, når de spiller med terning over i Amerika, så har de sådan store raflebær. Og deres terninger, de er så store her. Kæmpe store terninger. Og selvom terningen er så store, så kan jeg få den til at forsvinde. Vil I se det? Ja. Kan det være synligt eller usynligt? Usynligt. Usynligt. Hokus. Hokus pokus. Hvem er terningen? Den ligger lige her. Ja, vi kan ikke se den, vel? Jo. Kan du godt se? Ja, nu prøver vi lige en gang til. Vi tager en terning og lægger den herinde. Og lukker. Så er den op. Vi er ikke rundt i hylden. Hvor ligger terningen hen? Ligger den her? Så prøver jeg lige at kigge efter. Men du har søgt manden! Nej, det bliver nødt til, så kan I alle lige se, hvor tænden er. Det må I ikke se. Se den ikke over. Kan I åbne den begge to så? Ja! 1, 2. Ikke sammen. Hvordan så? Nej, hvor er det jo? De to her foran? Ja. Okay. Den er ikke her. Og den er her. Ja. Jeg starter nu, og jeg siger, at du overhovedet ikke gør det. Der er ikke nogen tænding her. Jamen, du har en mand. Der er ikke nogen tænding. Hvor er en mand? Der er ikke nogen tænding. Nej, der. Der er herovre. Der er ikke nogen tænding. Hvad? Hvor er tændingen? I hand. Det var rigtigt, hvem har hende holdt tilbage igen. Bravo! Hvem har gjort det? Det er jeg. Uden i retten. Jeg har en trykkund tilbage. Det vil I se, hvem der er. Det er kinesiske tryllestave. Hvor tror I, de kommer fra? Fra Kina, det er der, hvor de er gule, ikke også? Og den ene, der hænger der en rød bånd, og den anden hænger der en grøn bånd. Hop! Den puster. Der er en snor i, der hænger sammen. I går. Sammen. Ja, det er jo til den grøn, og så op til den røde. Er det? Kører det meget rundt her? Ja, det er det. Det vidste jeg ikke engang. Nej. Der er det den typiske snor, jeg sagde. Prøv lige en gang til. Ja, det er fordi, den følger højere. Ja, det er ikke den ene. Så er det, at de går hen, og så er vi gennem arm, og så er tilbage, og så går hen. Jamen, den... Nå, så er den her. Ja. Er det rigtigt? Der er nogen snor. Prøv lige en gang til. Jeg giver lige den røde her, og så puster I på den grønne. Ikke nu, ikke nu, ikke nu, ikke nu, ikke nu, ikke nu, ikke nu. Det er fordi, du har ikke fordi jeg hvad? Nej, jeg skal fortælle jer, hvorfor. Vil I gerne have det vide? Så må I love og svæve, hvad I siger til nogen. Ammer. Ja. I virkeligheden er det fiskestænger. I bare kommer fat i grunden omkring krogen, så I får den i fingrene. Og julen sidder her, hvor de er usynlige, og så er det billigere at sende til Danmark. Tror I på det? Jo. Prøv at se, når man drejer på julen. Sådan virker det. Men I siger det ikke til nogen, vel? Jo! Ja, det er der. Nu må man ikke gøre det. Nu må man ikke gøre det. Hop, jeg har lige en krydsgård tilbage. Og så man kan lave det, hvis det er fortælle jer, hvad vi skal lave. Prøv at holde landet i hånden så mange af jer som muligt. Så vi laver en kæmpe lang række. Er du lige med? Hold lige i hånden. Du bare holde det ind i munden, ja. Det er helt lille tørklæde her. Ja. Det er ikke ret stort, vel? Ja. Nej. Og lige om lidt, der forsvinder det. Er det væk nu? Nej. Er det væk nu? Nej. Er det væk nu? Ja. Der var lige en løb på dig. Lige en øret på ham, og så løber det. Hold lige i hånden. Det er det, der skal gøre. Hold lige i hånden der. Sådan. Nu løber tørklæde lige igennem alle armene. Kan I mærke det? Kan I mærke det? Nej. Det er der hængende op i den ende.
har tværs i dem rundt, fald rundt sætter fast. Du må se. Det er hans rosin. Se. Det er hans rosin. Tværs igennem 20 unger. Fantastisk, hva? Du ikke mærke det. Hvis ikke er der sin tusind fuldgående også? Ja! Så går I ud foran huset, og så kommer jeg, og så læser I ild ud af munden. Vil I tør se det? Vil I tør ikke op? Er det snyd, eller er det rigtig ild? Au! Det er rigtig ild. Åh, dejligt varmt. Åh, dejligt varmt. Er der nogen, der vil smage? Nej! Kender I nogen, der hedder jonglør? Ja. De gør sådan her. Kender I nogen, der hedder fakir? Ja. Du gør det en forkert ende, kan I se det? Au, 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 au. Så er der nogen, der hedder ildpuster. Ved I ikke, hvad de gør? Ja, det tager det ind. Nej, det er ildspiserne. De spiser ilden ind i munden. Ja, det tror jeg også. Er det ikke rigtigt? Nej. Hvordan så? Ildspiser. Bak den ind i munden? Ja. Ja. Prøv at vise mig, hvordan. Ja. Kan I gøre det? Ja. Den anden vej. Den anden ende, det er ulækkert. Men ilden første, mener du? Ja. Skal jeg prøve? Ja. Ja, det er sluren. Tværs igennem hovedet. Ind i munden. Ja. Det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Jo, det gør du. Det brænder dig godt. Det tør jeg ikke mere så. Jeg har garanteret brændt mig. Skål. Sluk lige på noget. Sluk lige på vinden. Ja. Sluk. Ja, vi står der. Vi står her og sidder sammen. Sluk. Så hold. Nå, det er en dårlig lejder. Hey, lidt tilbage, lidt tilbage. Har du dem tryllekotter, de har et i lommerne? Ved de godt det? Hvor er de der? Fokus, fokus, filokus. Du ser, om det her kan virke. Der er heller ikke noget i lige. Nej. Hvem? Jo, her. Oi. Så. Tak for hjælp. Så gør det rigtigt den her gang. Ja. Der nede i. Ja. Skal det være den ende her også? Ja. Det var ikke ret pænt sagt, det var ikke. Nå. Nej, vel? Jo. Det er rigtigt. Så er det slut. Jeg gjorde det rigtigt, ja. Jeg har fået halsbrand af det i hvert fald. Slut. Brut. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag.